det kan godt gøre forskellen, at måske han ikke er der, hvor at det niveau, vi kender ham, kan man sige. Og nummer 5, det er Nikolaj Klint, som vi er snart med for et øjeblik. 5. Ser ud til en god start på yderbanen, og også i rød, men Nikolaj Klint i blå, som vi siger på bane 4, har jo skudt en kanon, og kan han få hans marker på min basse med, det ser sådan ud lige endnu, men så bliver der pres på for en Jonas Seifert. Der var også hård duel i sving 2 mellem Seifert og Basso, men det er altså sønderjyderne, der har lagt sig til 5 meter. Og det er noget, at de kan lide hernede på anlægget, men heatet er ikke slut. Nu prøv at lægge mærke til hvid hjelmfarve her i billedet. Det er altså Jonas Seifert. Han kæmper der forbi, og kommer han der måske? Nej, han kæmper godt til. Han er ikke gået op endnu på at køre forbi af Benjamin Basso. Åh, han mister lidt der, og William også lige lidt udenfor. Men det er kurs i kampen om anden. Tredjepladsen, vi lige skal følge duellen ja, her ikke på til den sidste der omgang. Altså, træk på ham og var lige hamhegn i indgangen af svingen, men der skal holdes tungen lige i munden for Benjamin Basso, hvis han skal holde andenpladsen hjemme her. Sidste angreb fra en Jonas Seifert. Klint er der ikke nogen, der fanger. Han kører 3 point hjem. Så blev det 2 til Basso. Snoren går her. Og det ser ud til, at det er Seifert, der virkelig får lavet en god start og får lagt den godt ind over Jesper Knudsen. Så er det spørgsmålet, om blå kører Benjamin Basso kan gøre noget ved ham. Men som jeg talte før, det er altså, når Seifert kommer foran, så bliver han svær at nå. Seifert først over her efter første omgang. Basso 2'er og Knudsen 3'er. Og det er jo lidt som forventet også på papiret, altså det er jo top mod bund, kan man godt sige. Så det er, han tager favoritværdigheden til fuld udnyttelse den her gang. Seifert, super billede, og nu ser vi lige Jesper Knudsen i billedet her i hvert fald, men prøv at se den afstand, han har fået lagt. Han ligger bare flere cykellængder ned til Basso på andenpladsen. Ind om et øjeblik på den sidste omgang, og gør næsten bare som han skulle gøre, gå ud og hiver 3 point til Slangerup. Sådan at i hvert fald det sønderjyske forspring efter heatet her ikke bliver øget meget mere, og det stadig ligger inde for en radius af 2 point her. Først over stregen ser det ternede flag i Jonas Seifert Slangerups B-kører. Der var 2 point til C-kører Benjamin Basso, og så altså et enkelt til Jesper Knudsen i heatet her. Jeg har noget af de kører, de kigger lige tilbage. Kommer der ikke flere kører? Nej, ja, kun 3 kører, så... God start af rød hjelmfarve. Bane 2 igen viser sig at være rigtig god, og kan Mads Hansen komme op til Andreas Myhr, men det er unge Jesper Knudsen kigger sig over højre skulder. Er der nogen med? Det er der ikke, jeg kører. Så må vi se, om Myhr, han kan holde stand på anden pladsen. Igen en overraskelse, hvad de reserver, der virkelig får proppet ud i aften, de har vist sig at være guld værd for deres hold. Ligger til sin umiddelbart anden hitter her i aften, unge Jesper Knudsen. Lyre er 2'er, og så er det lidt skuffende Mads Hansen nede på 3. pladsen. Ja, Mads har ikke haft en helt en fart i cyklen, og de starter, han plejer at levere en klub, der har meget travlt med at både køre for hans tyske klub og svenske klub også i tiderne, så det er en klub, der kører meget. Kan der komme angreb her til Lyre? Lad os lige se her, Lyre er. Finder han noget her op til sidst? Kan unge Knudsen holde den oppe lang tid? Jeg tror, Lyre tager den. Det bliver Andreas Lyre, tror jeg, det der, Henrik. Det er meget, meget tæt at se, hvad aftens dommer han er. Jeg ved ikke... Jeg tror, det var Andreas Lyager, som jeg så det. Ja. Debutsæson her i Vojens, og du kommer fra Team Fjeldsted. Vi går der for tæt. Stort tillykke med sejren. Tak for det.